Mit navn er Eske Villerslev, og jeg er professor ved geogenetik her på Københavns Universitet, og så også professor ved University of Cambridge. Og jeg arbejder med at udvinde DNA fra fortidsmateriale, og det kan man vel sige, det giver mit skrivebord vel også indtryk af. Det er nemlig sådan noget DNA fra alle mulige gamle knogler og tænder og lort og sådan noget. Her har vi for eksempel, det er så godt nok en rekonstruktion, Kennewick-manskelettet, som er Amerikas nok mest berømte menneskeskelet, for det førte til en 10 år lang retssag mellem indianere og videnskabsfolk. Og oprindeligt så vandt videnskabsfolkene på grund af vores DNA-resultater, ja, så omstødte præsident Obama, altså kan man sige, den oprindelige beslutning, og det her skelet kom tilbage til indianerne. Så har jeg har ellers på skrivebordet, her er der en lort, det er også fra Amerika, den er fra Paisley Caves, det er hvor vi fandt det ældste bevis på menneskets tilstedeværelse i Nordamerika 1000 år tidligere, end man troede. Og det var fra DNA sådan der. Og så har vi, hvad har vi her, der er en tand, den mennesketand. Jeg ved faktisk ikke, hvor den er fra. Men her har vi så noget hår. Det er sådan noget australsk aboriginerhår. Og det er sådan noget hår, vi brugte som det her til at kortlægge den første arvemasse fra en australsk aboriginer, hvor vi kunne se, der var en meget ældre gruppe mennesker, end det man troede oprindeligt. Hvad har jeg ellers? Så er jeg den her pandeskal, det er en pandeskal fra en steppebison, du kan se, jeg bruger den som lysestage, men en gang imellem, men det er sådan noget, den er helt tilbage fra 91 eller 93, dengang jeg rejste rundt på ekspeditioner i Sibirien, og der fandt vi jo altså masser af knogler og tænder og stødtænder fra uddød istidsdyr, marmutter, steppebison, vildheste, som jeg tog med hjem. Og i starten vidste, lå de i min mors garage, og hun ville bare smide dem ud, fordi de fyldte op, men jeg har været rigtig glad for, at vi beholdt dem, fordi dem har jeg nemlig brugt til at udvinde DNA fra siden, og nogle af de knogler er bragt tilbage dengang. Jeg var ekspeditionsfar, det var dem, vi brugte til at vise, at mammuten havde mange forskellige hårfarver. De ikke alle sammen bare er sådan nogle med brunt hår, men der var også helt lyse, albinoagtige mammuter og sorte mammuter osv. Hvad har vi ellers? Så har vi det her, det er sådan en lokkeand fra Paiute Shoshone i Paiute Shoshone i Nevada i USA. Og den fik jeg som gave, fordi vi også hjalp dem med at få et gammelt menneskeskelet tilbage, som de havde slået for at få tilbage i mere 50 år. Og hvad har jeg ellers? Ja, så er der jo en masse bøger og sådan noget. Det er sådan lidt en mere kedelig del af mit arbejde. Der er sådan en disputat, eller en PhD-disputat fra Cambridge, hvor jeg evaluerede. Ikke? Det kan godt se, man skal fange mig lige smart, når man skal sidde og gøre det. Og så her har vi, hvad det er. Det er en... Nå ja, det er en pengeseddel fra Brasilien. Jeg var lige i Brasilien, fordi ham, der hedder Pepe Lund, som er dansker, og var sådan en dansk videnskabsmand, som opererede i 1800-tallet i Brasilien, han tog en masse prøver med hjem, og han er faktisk han er ikke så kendt i Danmark, men i Brasilien er et kæmpe navn. Altså, der er skoler, veje, orkestre og muligt opkaldt efter ham. Og det materiale, han kom tilbage med, er vildt værdifuldt. Og de huler, han opdagede, er vildt værdifuldt, så vi var tilbage nede i hulerne. Det var faktisk ret scary, der var alle mulige edderkopper, der bed og sådan noget, men det var meget, meget spændende at være der. Så ja, det er vel sådan set, basalt set, det der er på mit skrivebord.